med de muligheder, jeg har, kan jeg trænge ind i alle folks tankegang, uanset hvor de er her på jorden. Og dermed må man altså have sin egen forfinede etik til at sige, at det gør man så ikke. Altså, man gør det kun, når det er nødvendigt. He did have the incredible ability to be able. Er hatte die unglaubliche Fähigkeit, in den Körper und die Organe eines Menschen zu sehen, selbst wenn sich die Person auf der anderen Seite der Erde befand. Er konnte ein Organ vollkommen korrekt lesen, diagnostizieren und eine Störung behandeln. Alles aus der Distanz. Es ist bislang selten. An den Farben, die er sah, konnte er erkennen, welche Störung vorlag. Ich konnte ihm den Namen und die Adresse einer Person geben, die er nie getroffen hatte. Und er war imstande, sie auf allen Ebenen, physisch, mental und spirituell, vollkommen stimmig zu beschreiben. Es war wirklich fantastisch. Fremtiden, kan man sige, er skabt i, man kan sige, det optegnelse af universet, altså de større optegnelse af universet. Men jeg kan også se det, når jeg sidder og snakker med klienter og spørger dem om deres alderstrin, så kan jeg se frem i deres private livsbane og deres arbejdsmæssige livsbane. Det kan jeg godt, ja. Men jeg kan også ændre fremtiden for dem, og det er jo meget vigtigt. Altså et af, man kan konstatere, sådan set ud de næste 2 år eller 3 år. Og det behøver ikke altid være lige heldigt for den pågældende klient. Men derfor har jeg altså lov til at ændre på fremtiden. Og det viser meget hurtigt. Altså inden for en uge mange gange. Så kan personen mærke det.